Oh, hi. I didn't see you there. Hold kæft, jeg skal snart klippes os, mand. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en video, jeg føler, jeg har lavet 5 milliarder gange på min kanal, hvilket jeg også har. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it, because they would never understand. Men det er altså blevet den tid på året, hvor jeg langt om længe vender tilbage på YouTube igen. Og jeg skal også lige hurtigt sige, jeg er ikke sponsoreret af Monster, men hvis I ser den her video, Monster, anyways, ja, jamen, hvad har jeg lavet? Hvor har jeg været? Altså, man kan sige, jeg har jo faktisk opdateret jer sådan månedligt, fordi jeg har basically lavet en OSM-video næsten hver måned, og der kommer faktisk en til, så... Woo! Men ja, hvad har jeg lavet? Hvor har jeg været? Well, altså, først og fremmest, så var det bare fordi, da jeg spillede FIFA 18, så hælder mig ikke rigtig noget. Jeg var ikke fan af FIFA 18, jeg synes ikke, det appellerede ikke til mig. Game modes i det, det var rent for champions. For champions er ikke rigtig noget, jeg gør så meget i. Så derfor så blev jeg til sidst bare træt af at spille det. Og når man ikke spiller et spil, så er det også svært at lave video med det. Fordi du kan ikke lave video med et spil, du ikke rigtig nyder at spille. Det giver meget god mening, ikke? Altså vi så selv JK, Opinja og Matt. Tre folk, der heller aldrig sådan, aldrig faktisk har stoppet på YouTube før. Selv dem, de var sådan lidt okay. Vi kunne snart godt bruge noget nyt i det her FIFA her. Så det er altså langt længe blevet tid til FIFA 19. Og det er altså også af den grund, jeg har valgt at starte op igen. Fordi jeg synes, det kunne være så fedt at prøve at lave noget igen. Og give FIFA 19 en chance. Fordi indtil videre synes jeg faktisk, det er et meget decent spil. Der er kommet mange nye ting til. Og det har ærligt talt, og jeg ved, man siger det hvert år. Men jeg føler for første gang i rigtig lang tid, så har det her potentiale til at blive det bedste FIFA nogensinde. Men ja, hvad har jeg så ellers lavet? Altså i de måneder, jeg efterhånden jeg har været væk, der har jeg lavet en masse andet end at spille FIFA, basically. Først og fremmest, så har jeg fået mig en kæreste. Ja, tak. Mange tak. Ja, han kan faktisk score. Og det er også meget godt scoret, skal jeg hilse at sige. Så ja, sådan, man kan sige, jamen, så når jeg i forvejen ikke rigtig spiller FIFA længere, og jeg ovenikøbet også har fået en kæreste, så tager det rigtig meget af ens tid væk, fordi man begynder selvfølgelig, altså, det er jo klart, man er nyforelsket, jeg vil meget hellere bruge tid sammen med hende, obviously, fordi jeg altså fucking nyder det. Det er jo ikke, altså, det er ikke fordi man bare sådan er trunket til. Bare sådan, nu er I kærester, nu skal I være sammen for evigt. Det er bare sådan, jeg har faktisk lyst til at være sammen med en hele tiden. Så det er derfor, jamen, så har man ikke rigtig tid til så meget andet, hvilket man bare må acceptere. Det hjælper heller ikke på det, at jeg samtidig studerer på HF. Jeg lige startede på andet år her efter sommerferien her. Og altså, når du i forvejen har, altså, alle de ting, der i forvejen sådan taler imod at lave YouTube, så går du også lige på HF samtidig. That's a no-go. Og der er altså også grund til, at jeg bare simpelthen ikke har lavet noget som helst. Jeg ville endda prøve at lave andre ting i FIFA. Måske noget karriere eller sådan noget, der kunne være lidt sjovt at lave stadigvæk. Jeg prøver andre ting, som at starte på en gaming-kanal osv. Og det er simpelthen bare ikke... Altså, det har ikke... Det sagde mig sgu ikke rigtig noget. Det var ikke noget, jeg kunne få mig selv til at gå op i ordentligt. Nu ved jeg, der kommer en masse spørgsmål sikkert, som for eksempel... Krause, hvornår kan vi se din kæreste? Eller Krause, kommer din kæreste ikke med i en video? Og det skal siges, at selvom jeg mega godt kunne tænke mig at prøve at overtale hende, så nej. Det kommer nok ikke til at ske lige foreløbig, i hvert fald forhåbentlig en dag. Jeg synes, det kunne være meget sjovt, men jeg tror, hvis jeg spurgte hende, så ville hun ikke synes, det ville være særlig sjovt. Så det må vi selvfølgelig se på med tiden. En ting, der i hvert fald er sikkert, det er, at selvom jeg starter op på YouTube igen, og selvom jeg begynder at fokusere lidt mere på det her, så er hun stadig en utrolig dejlig pige. Så nu handler det om at finde en balance, kan man sige. Jamen, jeg skal jo lave lidt af det her, jeg skal lave lidt af det her. Så det er sådan lidt... Ja, jeg skal nok finde ud af det, men det kommer til, I må lige overleve med det, fordi det kommer til at tage rigtig lang tid for mig at finde ud af det her, for det bliver svært. Så nu har jeg altså sikkert endnu et spørgsmål, og det er, Krause, hvor fanden er videoerne henne? Vi vil se FIFA 19, vi vil se Draft, vi vil se Pack Openings, vi vil se det der nye game mode der, Division Rivals. Det hedder Division Rivals. Krause, vi vil se Division Rivals. Og hvad end der ellers nu er af game modes i FIFA 19. Og det skal siges, det er på mig. Faktisk, så har jeg allerede tidligere i dag optaget en pack-opening. Den pack-opening kommer, jeg vil sige 99% sikker på, ud i morgen. Og hvis ikke, så i hvert fald 100% kommer den ud i overmorgen. Den kan jeg glæde til. Det er faktisk en rigtig decent pack-opening. Jeg glæder mig i hvert fald til at uploade den, også fordi jeg synes bare, at den var sjov at optage osv. Og så er det så, jamen, hvad kommer der så ellers til at ske på kanalen? Altså, jeg kunne virkelig godt forestille mig, at jeg vil lave en ganske mild Road to Glory. Jeg, der har set den med. For i hvert fald 2 år siden, der lavede en serie, der hed Ultimate Team-projektet i FIFA 17. Jeg lavede den faktisk også i FIFA 16, men det var sådan, at whatever. FIFA 17 lavede den i, og den havde faktisk rigtig god succes til at starte med, indtil jeg selv begyndte at
altså, det selv begyndte at gå lidt død i den, og så gik folk, der så med, og stød i den, kan man sige, med tiden. Så jeg håber i hvert fald at starte noget af det op igen, Road to Glory, fordi det er bare altid spændende at lave, og det er altså ikke nemme videoer, men det er altså det er en fast serie, jeg kan køre, som jeg selv nyder at lave, og som I forhåbentlig nyder at se. Udover det, så ved jeg ikke sådan, hvad kunne det være? Altså, jeg har andre idéer som draft. Selvfølgelig kommer det til at være draft. Selvfølgelig kommer der til at være pack opening stadigvæk. Der kommer til at være en masse forskellige ting, og så er. Og så selvfølgelig den Road to Glory serie der. Men ellers så ved jeg ikke rigtig sådan, hvad kunne man ellers lave? Hvad kunne være sjovt at lave? Og der har det egentlig lidt, jeg kunne godt tænke mig at høre jer, fordi jeg vil mega gerne lave nogle videoer, men det kommer også lidt an på, hvad kunne I tænke jer at se? Hvad skulle der til for, at I ville se med på den her kanal her? Helt ærligt, hvad kunne I tænke jer at se? Om det er karriere, om det er Division Rivals, om det er et eller andet, jeg laver squad builders, whatever I kan finde på af FIFA-relaterede ting i FIFA 19. Gerne noget nyt, noget man har set før. Det er ligegyldigt bare et eller andet, I tænker, ved du hvad, Krause? Det kunne jeg godt tænke mig at se. Og så skal jeg nok læse igennem alle kommentarer for den her video her. Og 100% overveje hver eneste lille ting, I alle sammen skriver. Jeg kan ikke love, at dit forslag bliver til noget, men hvis du skriver et forslag, hvor jeg selv tænker, det er egentlig spændende. Eventuelt også det forslag måske har fået mange likes, så kan jeg tænke, okay, men det er måske mange, der gerne vil se det faktisk. Så er det selvfølgelig noget, jeg kommer til at lave. Så hvis I også scroller ned i kommentaren, og I ser en eller anden, der har skrevet en kommentar med et forslag til noget, I også selv kunne tænke jer at se, så må I endelig også gerne like den kommentar. Hvis en af der har skrevet karriere i sådan et, ja, det vil jeg gerne se. Gå lige ned og smid et like på kommentaren også i hvert fald. Men ja, udover det, så ved jeg ikke rigtig, hvad der andet er så meget at sige. Udover at det er pis fedt at være tilbage. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad det her det kan føre til. Fordi jeg ved godt, at min kanal er rimelig død. Og jeg håber, at FIFA 19 kan være med til at lave lidt hype igen. Der kommer også sikkert collabs med JK, Pink Jam Matt og dem. Og ja, vi snakker faktisk sammen. Jeg ved godt, at vi ikke snakker sammen i rigtig lang tid. Men der har aldrig været noget hvad kan man sige, bad blood mellem os. Der er nogen, der har hadet hinanden, for jeg håber, det er i hvert fald ikke, de har hadet mig. Jeg har i hvert fald aldrig hadet dem. Jeg har selvfølgelig bare, når det er, man får et, når man går ud og får sig et rigtigt liv, når man går ud og studerer, og man får en kæreste og sådan noget der, så er der bare mindre tid til alle andre ting der. Jeg synes ikke, det er fair. Jeg var på den måde overfor dem, at jeg bare, sådan der forsvandt, jeg kunne godt lige sådan, you know, altså, godt lige have kommunikeret lidt bedre, i stedet for, at jeg bare forsvandt. Sådan er det. Det kan man tage med sig til næste gang. I hvert fald, jeg er tilbage, jeg snakker med dem, jeg skriver med dem på en daglig basis, snakker med dem i hvert fald flere gange om ugen, så all is good. Lige der i hvert fald. Men ja, udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige end tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoerne, hvis I er lige så hype for FIFA 19 og videoer fra min side af igen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.